Hej og velkommen til en ny dag her i mit liv. I dag er det søndag, og det er den 22. december, og det er den 4. søndag i advent. Jubi! Og ja, jeg har allerede åbnet min 4. søndag i adventspakke. Og det, jeg fik et Steam-gavekort på 20 euro. Så det var jo bare altid dejligt. Og så fik jeg en masse chokolade, kan I se her. Jeg fik alt det der, som I kan se på bordet. Så det var jo bare lækkert nok. Så det vil sige, når jeg får indløst det her Steam-gavekort på Steam, så har jeg 32 euro deromkring. Så det er jo bare lækkert nok. Og så har jeg lige fået besked om, at der er et par YouTube, der har uploadet en ny video. Altså sådan 6 YouTube-videoer, jeg skal se, kan I se her. Der er blandt andet fra Moller, Tobias Møller, Guldborg og Oller og David og Robin Samse og Michael Bak. Så ja. Så det er jo bare dejligt, at der lige er sådan 6 videoer, så det skal jeg hygge os at se med nu. Så velkommen til en ny dag her i mit liv. Så har jeg fået set de der 6 YouTube-videoer, som jeg viste jer, og de var rigtig gode, de videoer. Så det var jo bare dejligt, at jeg fik set dem. Så nu tror jeg lige, at jeg vil prøve at få installeret det her Steam-gavekort og så hygge lidt med det. Så har jeg fået indløst mit Steam-gavekort på Steam. Så nu i stedet for, at der står 22 euro deromkring, så står der 42,79 euro. Og det var faktisk lidt besværligt at få indløst, eller få koden frem, fordi at der er jo det der klisterværk noget på bagsiden, der hvor koden den er, som man lige skal have af først. Og det er ret svært at få af, så jeg gik ud på badeværelset, og så prøvede jeg så med lidt vandfit. Det virkede den der gang, hvor jeg havde købt det der Steam-gavekort på 50 euro, dengang vi købte julegaver med på i Aalborg Storcenter. Og det virkede fint nok, det der med det, jeg gjorde med mit det der andet Steam-gavekort, jeg købte i Aalborg Storcenter. Men så den her gang, der var det bare sådan lidt svært, men heldigvis så var der en, som der kom med et forslag med, at vi kunne prøve med en mønt, og det virkede rigtig godt. Det kom jeg lige med sammen. Og så havde man så, da jeg skulle aktivere Steam-gavekort på Steam, der havde jeg lige et problem, fordi normalt så plejer man at skulle gå hernede, hvor den peger, og så tryk på aktivere et produkt, og så næste. Og så kommer der, hvor man skal skrive koden på den der kode der, som der er under det der trælse noget, som man skal have. Men det skal man så åbenbart ikke mere. Så der skal man gå ind et andet sted hen. Så jeg troede først, det var fordi, at det så ud som, der var gået lidt af Steam-gavekortet, altså sådan lidt af pedet, hvor det var sådan var lidt visket ud, fordi jeg havde brugt vand til det. Men det var det så ikke. Så var det bare, fordi jeg havde skrevet til ikke rigtigt sted. Så ja. Så nu har jeg langt om længe fået det indløst, så det var jo bare dejligt. Jeg har bare ikke rigtig nogen spil, jeg skal bruge penge på lige nu og her. Men det kan, nu har jeg i hvert fald pengene på Steam, eller euroene på Steam til, hvis der nu skulle komme et nyt spændende spil, som for eksempel når GTA 6 udkommer. Så ja, men det er i hvert fald dejligt at have fået indløst det. Så er det blevet tid til at åbne den 22. låg i min julekalender, og jeg skal jo ikke åbne en pakke fra min pakkekalender i dag, fordi jeg fik jo adventsgave i dag, så det, men i morgen skal jeg. Men vi skal åbne den 22. december, lå i dag. Den er der ved min finger. Så lad os åbne og se, hvad der er i den. Der er de der gode karameller der. Ej, hvor dejligt.
Der er de der gode karameller der, som jeg rigtig godt kan lide. Altså de her frugtkarameller her. Det er jo bare lækkert nok. Der var det. Så jeg var lige ved at åbne den 23. Det går vel nok ikke. Ej, de er altså virkelig gode, de der frugtkarameller der. Det er det altså. Og så er der kun to låger tilbage i min julekalender, så nu er der kun to dage til juleaften, så det er bare rigtig fedt, at der kun er to dage til juleaften. Så har jeg fået åbnet den 22. låg i min julekalender, så det var rigtig fedt, så nu er der kun to låger tilbage, det er mega fedt, og to pakker. Og ja, det der med, at jeg fortalte jer om et stream deck her før, altså at jeg godt kunne tænke mig et stream deck, men jeg ved ikke helt, om jeg gider at købe det nu, når jeg stadig er på Limfærdsskolen, eller om jeg vender med at købe det til, at jeg ikke går på Limfærdsskolen mere. Det har jeg fundet det billigste, det er på Amazons hjemmeside, altså den der amazon.co.uk. Den har jeg købt noget fra før, der har jeg købt det der batterisæt der. Så ja, så det kan man godt. Men den koster 895 inde på deres hjemmeside, kan jeg se. Altså, hvis man opretter det til danske penge. Så ja, for ellers så er det jo pund. Den koster 102 pund, så ja. Så måske køber jeg den til januar. Det kommer an på, om den kommer på udsalg eller sådan noget. Fordi der er januarudsalg, så ja. Men nu ved jeg ikke helt, hvad jeg vil måske... Jo, spille GTA 5, tænker jeg, så nu vil jeg hygge lidt med lidt GTA 5. Så har jeg fået spillet lidt GTA 5, og jeg har også fået skrevet julekort på de sidste julegaver, og fået pakket et par julegaver ind og sådan lidt hvert. Og så jeg lige mens, at Hoppeboll 02, han havde uploadet en ny video, som jeg skal til at se nu, som hedder Dansk GTA 5. Starter forfra del 16. Så den skal til at se nu, så det glæder jeg mig til. Så har jeg fået set den der video færdig med Hoppebold 02, og nu er klokken 17:29, så der er gang til ikke så lang tid til, vi skal have aftensmad, og det er rester, så jeg skal have burger igen i dag. Juhuii! Så det er jo bare dejligt. Så vi, og så efter aftensmad, så skal vi pynte juletræ. Så det skal nok også blive hyggeligt. Så nu venter jeg bare på, at vi skal have aftensmad. Så har vi fået spist aftensmad, og ja, det var jo rester fra i går af, hvor det var lørdag. Så jeg fik en burger, og så fik jeg en tortillepandekage, så det var nu mega lækkert. Og nu, og vi har fået pyntet juletræ. Det er blevet rigtig flot, synes jeg. Så ja, det er rigtig fedt. Og nu er klokken 19:05, som 25 minutter, så klokken 7:30, og så kommer der julestjerner. Men ja, jeg tænker faktisk, at jeg bare runder vloggen af nu. Så hvis du godt kunne lide at se med den her dag her, så må du gerne like og abonnere min kanal og skrive kommentarer. Så ses vi i morgen til en ny dag her i mit liv. Men indtil da, så hej hej!